Det var en gut, som hed Yusuf og boede i en stille liten landsby. Hver nat satte han under månelyset og drømte om at blive en stor tryllekunstner, som kunne forbløffe alle. I hemmelighed øvede han på fingerfærdighed, gemte mønter og trak dem ud af lillebrorens ører, mens han mumlede trylleformularer fra en gammel bog, han havde fundet på markedet. På ejedagen bestemte Yusuf sig for at vise talentet sit for alle. Han stillede sig midt på torvet, lukkede øjnene og hviskede magiske ord. Han løftede hænderne. Pludselig faldt hatten hans af. En viddu fløj ud og svævede over hovedene. Det brast ud i applaus og forundret gisp. Fra det øjeblikket blev Yusuf kendt som den lille tryllekunstneren, og han skønte, at den ægte magien ligger i at tro på drømmen sin.